Yes, god aften. Jeg var sådan set slukket lyset der, men min computer driller, men nu crasher den og låser den hele tiden. Så jeg vil gå senere se Star Trek. Klokken er kun 10 minutter i 10 minutter i 7. Så jeg har været badet, og jeg har spist. Jeg er træt, fordi jeg har kørt Eurotruck. Så lad os bare hoppe i seng. Se Star Trek. Jeg har en videoserie noget med at se Star Trek på Netflix til min økonomi er i orden til forår eller et eller andet der. Jeg laver bare en del af det video der. Men det kan jeg jo få lov til at vente lang tid til. Altså, det bliver kun i januar nu, der er så lang tid til april måned. Så jeg har svært ved at komme igennem den der Star Trek, fordi den var der 200 episoder, og så 175. Jeg blev ved med at kigge på den hele tiden der, men det er jo 175 timer. Jeg har enormt svært, nu kommer sæson 5, episode 10, men der er hele tiden, der er jo så er der to mere, så er der både 5, så er der 6 og 7. Så men jeg tror, jeg bliver nødt til at se noget andet, noget, når jeg engang bliver færdig med det her. Hvis jeg nogensinde bliver færdig med det. Og det er ligesom med min gæld, det her. Det virker som om, at jeg kan ikke blive færdig med den serie. Jeg har set på den flere måneder. Det er ikke fordi, jeg ikke ser noget, men det er fordi, den er så lang. Ja. Så. Men så må jeg jo tage nogle dage, hvor jeg ligger og ser 5-7 timer eller så. Så jeg vil også gerne lave andet. Jeg vil gerne... Det der på Wikipedia, jeg ligger og læser om alle de der bilmærker og museet, så alt det der derude. Jeg gør det, fordi jeg har lyst til. Jeg er interesseret i det. Jeg kan godt lige læse om de der forskellige bilmærker, så jeg har så ikke tænkt mig at ligge og kigge på Netflix 10 timer hver dag. Jeg har spist mad og sådan noget, men jeg har også fået meget usund. Skal vi lige riste en natmad. Så der er noget hønsesalat tilbage. Jeg kan ikke se, at der er så mange gode ting her. Lad os bare riste sådan en hønse. Et eller andet der. Så. Nej, den der Star Trek serie, det er ligesom mit liv. Mit, det siger bare betaler og betaler på min lån. Jeg kan ikke komme ud af min gæld. Jeg har forsøgt 7 år nu. Så det er også på tide, at jeg bare opgiver. På et tidspunkt siger okay, jeg har så 7 år. 7 år har jeg afbrændt, nu må jeg opgive. Jeg kan ikke gøre det nu, men jeg er tæt på at sige, jeg gider ikke mere. Gider ikke at betale af på gæld med, så må jeg bare står i dårlig betaler resten af livet, ja. Så det er fordi det er så mange år, jo. Det er jo 7 år, jeg kan ikke huske hvornår sidste gang jeg havde normalt penge, det var helt tilbage i 2015, ja. 2015, så det er jo 8 år siden snart, ja. Så jeg kan ikke huske det, det er jo så mange år siden, det er mange år siden, hvor jeg ikke skulle aflevere med en penge hver måned. Sidste gang var, tror jeg det var januar. Januar 2016, altså helt tilbage i december 2015. Så det er jo så mange år siden, jeg kan ikke engang huske det snart, det er 7 år, altså lang tid. 2016, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 7 år. Næste måned er det 7 år. Så det er mange år. Men det ligger jo på mit YouTube-kanal. Det er så fuldkommen ødelagt jo hele mit liv og mit YouTube-kanal og det hele jo. Så jeg skal bare gå rundt og lave sådan noget mærkeligt video. Jeg har ikke penge til at tage nogen steder hen. Jo, det har jeg, men så har jeg ikke nogen penge tilbage. Så
Jo, jeg kunne godt tage til København og bruge penge, men så er der så bare ikke nogen penge tilbage. Jeg ender sidste ende, jeg ender med at, i sidste ende ender jeg med at blive hjemløs, jo. Hvis jeg ikke har penge til husleje, så jeg har ikke nogen, så lige kan ringe til at låne 5.000, jo. Så skal jeg så passe lidt på, jo. Pas på, hvad jeg laver det. Ja, det kommer til at stå en rigtig dårlig situation nu, hvis jeg ender på gaden. Jeg har jo ikke nogen uddannelse. Jeg har kun min førtidspension. Selvfølgelig en lille indkomst fra YouTube nu, men det kan jeg så også stoppe jer pludselig. Hvis jeg nu bliver hjemløs, så har jeg de der 2.000 kroner om måneden, for det kan jeg jo ikke sådan rigtig leve af. Bare gå og sænge nu og se det der Star Trek. Det har gjort mange mål. Jeg kan ikke komme igennem den, fordi den er så lang. Så nu til at se noget andet end det der bagefter. Jeg skal lige gå to gange. Et og tre. Så vi kom godt igennem natten også. Jeg er lige ved at være sult.